Hej, velkommen til min valgdagbog. Vi er i gang med fjerde dag af valget, og jeg er ude at dele brochurer ud. Det er dem her til vælgerne herude på Frederikssundsvej ved Føtex. Og der mødte jeg en del, der spurgte mig blandt andet om trafik. Det er jo sådan, at Frederikssundsvej er meget kendt for sin meget belastede trafik. Faktisk kører der 20.000 køretøjer hver eneste dag mellem Brønshøj Torv og Husum Torv. Og så både støj og grænseværdierne overskrides markant. Og det har selvfølgelig en konsekvens for vores sundhed. Og det skal der helt klart gøres noget ved. Blandt andet går jeg ind for, at miljøzonerne skal udvides til hele København. Vi skal have en meget bedre kollektiv trafik. Der skal gøres noget for at dæmpe støjen. Og generelt skal miljøet meget mere i fokus, end det regeringen har gjort. Og det er en af de ting, som jeg virkelig gerne vil gøre en forskel ved. Derudover har jeg været ude i Vanløse. Og det er sådan, at der er kommet en ny servicebus mellem Brønshøj og Vanløse. Det er første gang, det sker, og det er jo også godt. Ikke mindst på grund af, at så får vi flere eller en bedre kontakt mellem de to grupper eller de to bydele. Men det er også godt for den kollektive trafik, og det er blandt andet en af de ting, vi skal virkelig til at tage meget mere alvorligt. Busserne er altid propfyldte. 350 5A er konstant propfyldte igennem hele strækningen, helt ned til Nørrebro, og faktisk til Amager. 5A er en af de busser, der er hårdt belastet. Og det er jo lidt ærgerligt, når buspriserne stiger, og den kollektive trafik er overbelastet, plus at vi har en meget trafikeret vej. Det skal der simpelthen gøres noget ved, og det er jeg klar til. Og i morgen vil jeg så tage videre ud og prøve at møde mine vælgere og diskutere nogle af de andre temaer med dem. Jeg håber, du vil være med og se på, hvad jeg har at fortælle.